Moin og hej med jer. Så er vi jo kommet hjem. Og så er lige en rettelse, jeg har fundet ud af. Kong Frederik, det var den Peter Belli, han sang over færge. Han sang ikke over broen. Så det var en fejl. Og så har jeg selv sejlet med vognmandsruten, når den er far. Det var jo mellem mine lastbiler, der kørte med det. Broen, som jeg snakket om, den her bog her, En gyngende bro, det er en rigtig god bog. Og den kan købes på Østfynske Museumer. En rampe, som jeg har filmet, hvor man kører op ad, den var tilknyttet broen, for broen, der kørte du ind og jeg ved ikke, om jeg lige kan finde et billede. Der kørte du faktisk ind over bro, og så kørte du den anden vej rundt ud, ligesom at lave en udvending ind over bro. Vi kan prøve lige hurtigt at se. For det er rigtig meget i den bog her, den er. Ja, som sagt, jeg er ved at starte den, så jeg har lige hele research. Nå, men pyt nu med det. Den er i hvert fald indsat i, den var bygget i 51, står det her i bog. Og den er indsat i 1952 som bilfærge, og så vender til 57. Og det står en hel masse her forover, hvis I kan se, hvad det er. Kan nogen spændende god bog her, og I kan jo se hende der. Et smukke skiv. Så det er, hvad vi lige kan finde lidt som afslutning i hvert fald. Så er det lidt med Storebæltsbroen, som den ser ud i dag. Og jeg mener omkring 57 eller sådan noget, så blev den for lille, eller et eller andet årstal var der. Der blev den faktisk for lille som færge. Og så kom det jo større færge, for det kom jo mere trafik. Og lastbiler til, men vi kan lige prøve at se, om jeg kan finde det der. Og det er mange gode ting her, det er, som sagt, at det. Nu er det her i hvert fald, som I kan se her. Og den her. Der spiste man billig dengang. Det gør man nok ikke mere, der var noget mere dyrt. Nå. Men, her i hvert fald lidt, I kan se her, og det står her, hvordan. Men som sagt, det er et godt dansk kulturarv af de færger, vi har, som vi desværre har med, og den skal bare blive holdet. Det må simpelthen ske nu med den færge. Det er et kulturarv, vi har, og den eneste DSB-rederifærge, der desværre er tilbage. Så køb og se på den. Tag en køretur med familien, børn eller hvad jeg var, og få en hyggelig tur. Køb og se broen. Det er hjerteskærende at se, at den ligger op på dok, men sådan er det. Tiden har ændret sig, og jeg har lavet en film inden, hvordan det er dag, vi kører Storebælt, og den skal jeg også se. Men som sagt, hvis jeg kan komme ind og se den en gang, så er det nok lovligt at prøve at gøre et eller andet. Jeg tror nok, det er noget med, hvis det er Nyborg Kommune, og så tror jeg nok Østfynsk Museum, hvor man kan købe den bog her. Du kan sikkert også købe den andre sted rundt om Fyn. Men de har vist noget med den færge at gøre. Det vil jeg prøve at research lidt, om man kan komme ind og kigge. Og hvis I kommer ind og kigger mulighed og filme det, så vil jeg gøre det, så vil jeg lægge det ud, jo, til I kan se det. Det var sådan set det. Kan I have det rigtig godt, og nyde sommeren. Pas godt ud af jer selv. Moin!